sammen. I dag vil jeg lave en video, og den handler om sminke. Og tøj. Tøj og sminke. I dag har jeg købt sådan en her. Og der er alt muligt sminke inde i. Og så har jeg købt en ny telefon og et nyt cover. Ja. Så har jeg købt dem her, nogle læbebokser. Og så har jeg faktisk også fået sådan en her. Og en kjole, der går sådan ned i siderne, kan man sige. Og så har jeg også købt sådan en cardigan her med sådan nogle læderlommer, som I kan se. Og sådan en lang lommer. Ja, og så har jeg også købt sådan en her til at holde min iPad med. Ja, min iPad. Så har jeg også købt sådan et her, verdens bedste søster. Ja, jeg har en søster. Og så har jeg også købt sådan et bånd til min fod, fordi jeg har forstået den, og så når jeg træner, så skal jeg have den på. Så har jeg købt sådan en lyserød top her, og jeg har også købt den i blå og i grøn. Der. Som I kan se her, så har jeg også make op på, og det er det jeg har alt på. Ja, og det her, det var endda væk. Jeg ved ikke, om nogen af jer har lagt mærke til mig og min søster. Vi har lavet en blog, der hedder slik. Om dansk slik. Ja, jeg ved ikke, om I har set det. Ja, det er faktisk det. Og så har jeg også fået, så jeg har sådan en One Direction på her, hvor der står 1D på, og den er hvid og sort. Ja, det er faktisk det, jeg har fået. Og så har jeg også fået de her øreringe. Det er faktisk det, jeg har fået. Så jeg håber, I får en god dag. Hej hej. I må meget gerne like den.